og velkommen. Vi er i aften klar til at vise jer et helt nyt program. I kender os fra vores tidligere programmer omkring flygtninge og integration. Men i dag er vi klar til at vise jer det helt nye program. Bag om Danmarkskanon med Astrid og Astrid. Men hvad er en Danmarkskanon? Hvad siger fagfolkene? Hvad siger danskerne? Og hvad siger nytilkommende til Danmark? Vil det hjælpe med at forstå Danmark på en bedre måde, nu når vi har fået skrevet vores værdier ned og hvad vi står for? Det er det, vi vil finde ud af i dette program. Det er lige nu, det er lige her, og det er for dig derhjemme. Let the show begin. Så er vi simpelthen på vej afsted. Lige om lidt, der tager vi bus ind til Kulturministeriet, hvor vi skal møde Jan Optrup. Vi glæder os super meget og håber på, at han har nogle fantastiske svar til os, så I kan få dem. Nu er dørene slået op til Kulturministeriet, og lige om lidt der er vi klar til at komme ind og foretage mødet. Jeg sidder lige nu her sammen med Jan Optrup, som er projektleder på Danmarkskanon. Og Jan, jeg vil spørge dig først, hvordan har det været at arbejde med den her Danmarkskanon? Ja, det har været en utrolig spændende opgave, og for huset her også måske en lidt anderledes opgave. Har det så været både op- og nedtur, eller har det bare kørt sådan? I sådan den overordnede, sådan det store billede har der ikke været nogen sådan egentlig, skal vi sige, nedtur. Vi har mere så kæmpet med nogle deadlines. Hvor lang tid har I arbejdet med projektet? Jeg vil sige, selve kampagnen, så den der har været synlig ude i offentligheden, den startede i juni måned sidste år. Hvad med omverdenen, politikere og journalister, sådan, hvordan føler du, de har taget imod? Ja, altså politikere havde vi nok regnet med, der havde været lidt mere harsk kritik af den. Men det er også altid i politik, det er en borgerlig regering, der har nu, så tænkte vi så, måtte der komme noget fra røde del af Folketinget, som synes, det var et forfærdeligt nationalistisk projekt, det her. Men det oplevede vi faktisk ikke rigtig så grelt. Politisk synes alle, at det grundlæggende var en god idé, så længe man ligesom lavede det, man brugte, skal vi sige, processen til at diskutere de samfundsværdier, som vi synes er vigtige her i Danmark. Så alt i alt er du tilfreds med forløbet og resultatet? Ja, altså vi har været meget tilfredse med resultatet. Så siger vi tusind tak for lyttet. Ja. Det er bare Jan Optrup fra Kulturministeriet. Vi er lige kommet ud af Kulturministeriet, hvor vi lige har været inde til mødet. Lige om lidt, der skal vi ned ad den her gade, og så skal vi have et møde med Socialistisk Ungdomsfront. Jeg sidder lige nu her sammen med Mette fra Socialistisk Ungdomsfront, og vi skal snakke lidt om Danmarkskanon. Først vil jeg starte med at spørge om, hvad synes du og I her i Socialistisk Ungdomsfront om det nye Danmarkskanon? Altså, så har vi ikke vedtaget noget sådan fælles, men den generelle holdning, som blandt de med tværmøder og snakker med SUF, det er, at vi ikke synes, det giver mening at lave en Danmarkskanon. For det første så er det jo sådan at sige noget af dansk, det synes vi måske er lidt underligt. Så hvis du skulle bestemme, så havde der ikke været en Danmarkskanon. Det har Danmark ikke behov for? Nej, jeg skulle bestemme, så havde jeg ikke været en Danmarkskanon, fordi netop det der ja, det synes jeg ikke, man kan. Som jeg sagde, jeg synes, interessekonflikterne er nogle andre steder, end om det er Danmark mod resten af verden. Det er mere forskellige samfundslag mod hinanden, forskellige klasser. Men mange tak for interviewet. Det var Mette fra Socialistisk Ungdomsfront. Vi har lige været inde med Mette fra Socialistisk Ungdomsfront, og der var vidt forskellige meninger fra blandt andet det, vi lige har været inde for at interviewe Jan Optrup og så Mette her. Så vi er spændt på, hvad Radikale Ungdom siger lige om lidt. Lige nu, der står vi her ude foran Christiansborg, og lige om lidt, der skal vi ind, og så skal vi interviewe en mand fra Radikale Ungdom. Vi glæder os rigtig meget og håber på nogle interessante svar. Vi er nu kommet her i Christiansborg, og vi er klar til at foretage mødet. Alexander sidder klar herovre, og vi er klar. Jeg sidder lige nu herinde på Christiansborg, og jeg sidder sammen med Alexander Bjørn fra Radikale Ungdom, tidligere kulturordfører. Først vil jeg starte med at sige, hvad synes du i Radikale Ungdom om den nye Danmarkskanon? Jeg synes egentlig, det er lidt spild af tid. Kulturministeriet er til for at sørge for, at vi danskere kan få lov til at udfolde vores kultur i bredest mulige grad. Og det gør man ikke ved at fastlægge nogle rammer for, hvad man synes, der er dansk kultur. Så du tror ikke, at du vil kunne hjælpe for eksempel nye, der kommer op til ligesom at forstå den nye kultur, fordi den er meget anderledes for deres?
Nej, ja, det tror jeg sådan set ikke. Jeg tror, det kan være medvirkende til, at der bliver skabt en debat, og det er sådan set også gjort. Det synes jeg altid er godt. Men der er måske også andre måder at gøre det på, end at lave sådan en kulturkanon. Så du og I radikale ungdom mener ikke, at de 10 ting, de er det vigtigste her i Danmark? Man kan ikke beskrive Danmark bare ud for 10 værdier? Vores kulturministerium og vores ministerium generelt skal sikre, at folk har mulighed for at dyrke det, de tror er dansk, og det, de synes er vigtigt, og udfolde det og udvikle det på den egen helt enkle måde. Så vil jeg sige tusind tak for interviewet. Selv tak. Vi er lige kommet ud fra interviewet herinde med Alexander, og igen var der nye holdninger til det om Danmarkskanonen. Men vi kan i hvert fald konkludere, at Rød Blok de er ikke enige i, at der skal være den her nye Danmarkskanon. Nu har vi så snakket med dem her inde på Christiansborg, politikerne, erhvervsfolkene, embedsmændene. Men hvad er det egentlig? Hvad ønsker danskerne? Hvad mener danskerne? Kan man beskrive Danmark med 10 værdier? Er det det vigtigste? Det spørger vi danskerne om lige om lidt. Jeg står lige nu her sammen med Inge. Og Inge, har du hørt om den her Danmarkskanon før? Ja, før I kom, ja, det havde jeg. Men det var ved at blive så gammel, så jeg ville glemme det igen. Nå, men hvad synes du så om, at der er blevet lavet den her Danmarkskanon? Det ved jeg ikke, men når nu den kom ud, og der var en fucking mulighed for at deltage, så synes jeg, at det, jeg har deltaget i folkelig oplysningsarbejde professionelt i 45 år, så synes jeg, at det skulle jeg lige være med til. Jamen, det er helt fint, men mange tak for interviewet. Ja. Det var sjovt lige. Jeg står her sammen med Niels nede i Haderslev-Gågade. Og Niels, har du hørt om den her Danmarkskanon før? Nej, det har jeg desværre ikke. Ja, så siger man ikke noget, Nej. Så er dagen her ved at være gået, og det har været super spændende, både Astrid og Astrid, at opleve det her. Og mærke, at det er ikke alle, der kender den her Danmarkskanon. Nogle kender den, nogle kender det ikke. Nogle er enige med den, nogle er uenige med den. Det har været sjovt at prøve at høre de forskellige argumenter, der har været til den. Og én ting er sikkert, vi er blevet klogere. Det var alt, vi havde for i dag. Vi håber, at I derhjemme også blev klogere.